Velkommen til Matematik C på Flex. Jeg hedder Kaja, og jeg er en af lærerne på kurset. I denne video vil jeg vise dig lidt rundt i Flex-rummet. Ude til venstre er der noget, der hedder åbne sektioner. Når man klikker her, så åbner der 9 sektioner, eller moduler kalder vi dem på Flex. Og det er her i de her moduler, du finder din arbejdsplan og de opgaver, du skal aflevere. Inden vi dykker ned i de enkelte moduler, så kigger vi lige på resten af rummet. Det er sådan, at de fleste flexrum bliver delt af flere flexhold og flere lærere, så det er vigtigt, at du lige finder ud af, hvem din lærer er. Og det kan du se her. Find dit holdnummer, og så kan du se, hvem der er din lærer. Og kontaktoplysningerne på lærerne finder du herude til højre. Så er der en statusbar. Her kan du få et overblik over de opgaver, som der ligger. Hver af de her blå prikker svarer til en opgave. Og efterhånden, som du får besvaret opgaverne og får dem godkendt, så bliver prikkerne grønne. Så er der onlinehjælpen. Jeg klikker lige her på overskriften. Og onlinehjælpen, det er et forum, hvor du kan stille spørgsmål, faglige spørgsmål, altså matematikfaglige spørgsmål, til din lærer og medkursister. Og hvis du har et spørgsmål, så klikker du her på Add a new discussion og formulerer spørgsmålet så kort og præcist som muligt. Så vil lærerne her i rummet besvare spørgsmålet så hurtigt som muligt. Og det er sådan, at der er visse tidspunkter på ugen, hvor lærerne sidder klar til at besvare dine spørgsmål. Og det kan du se her, hvad det er for nogle tidspunkter. Du kan selvfølgelig stille spørgsmål hele døgnet rundt og på alle tidspunkter, og lærerne vil forsøge at svare på spørgsmålene så hurtigt som muligt. I hvert fald i hverdagen. Du er også meget velkommen til selv at svare på spørgsmål fra dine medkursister. Det er en rigtig god træning i matematik faktisk. Ja, så det var onlinehjælpen, hvor du kan få svar på dine spørgsmål. Du er selvfølgelig også altid velkommen til at kontakte din lærer på mail. Så er der Edcom her, også et rigtig vigtigt sted. Edcom er vores læringssystem. Når man klikker her på Gå til Edcom, så ser det sådan her ud. Og Edcom gennemgår hele kernestoffet på videoer, så alt det faglige stof bliver gennemgået på videoer, og der er quizzer, som træner din forståelse af emnet. Så der går du ind for hvert modul her, og gennemgår stoffet i Edcom. Der ligger vejledningsvideoer i modul 1 til, hvordan du arbejder i Edcom. Ja, så er der noget information om eksamen, og her kan du klikke ind for at se mere om, hvordan eksamen foregår. Der er også lidt om selve kurset. Klik ind og læs mere om det. Så er der en moduloversigt. Det er jo sådan, at kurset er organiseret i 9 moduler, modul 0 til 8. Og her kan du få et lidt sådan hurtigere overblik over, hvad indholdet er i de forskellige moduler. Her i modul 0 for eksempel kan vi se, at det er bare et teknisk modul. Det handler om, at du kan skrive matematik i Word med en formeleditor. Vi regner med, at du bruger cirka 2 timer på det. Og ja, så hvis vi nu hopper til modul 1 herover, så kan vi se, om det handler om ligninger og et tal. Og vi skønner, at det er cirka 15 timer, men det er et skøn. Det kan sagtens være, at du skal bruge flere end 15 timer på at gennemgå modulet, og det kan også godt være, at enkelte kursister bruger mindre end 15 timer. Det er bare vores bedste skøn, cirka 15 timer. Ja. Så det var moduloversigten. Jeg klikker lige tilbage til her. Hvor kom vi til? Ja, så kommer vi til materialerne. Og hænger lidt sammen med formelsamlingen her. Det er sådan, at du har adgang til en formelsamling. Det er bare et PDF-dokument. Du klikker her, så kommer det frem. Der er nogle materialer, som du får adgang til, altså ud over Edcom, som jo er vores primære læringssystem med videoerne og quizzerne, så er der også en bog, du kan låne på bogkontoret, og
Du får brug for en lommeregner, og vi anbefaler bare en simpel lommeregner som TI30X. Og linket her, det fører frem til et sted, hvor du kan købe den, men den kan nu købes mange steder. Hvis vi lige klikker ind i materialerne, så vil du kunne se her, hvordan modulerne spiller sammen med bogen. Så i modul 1, der kan du læse i bogen side 19-40, og du gennemgår selvfølgelig også stoffet i Edcom. Så det er lidt forskelligt, hvordan man foretrækker at få gennemgået stoffet. Så hvis man foretrækker at læse om det, jamen så er der mulighed for at læse om det i bogen. Og det kan i det hele taget være en god idé at prøve lidt af hvert at supplere videoerne med at læse i bogen. Ja. Så kommer vi lige tilbage. Ja, her lidt om HF Flex. Klik ind og læs om det. Bogkontorets åbningstider. Her kan du så læse, hvor og hvornår du kan låne din matematikbog. Ja, det var sådan lidt hurtigt rundt i rummet her. Så går vi tilbage til sektionerne. Du skal gennemgå sektionerne eller modulerne her i rækkefølge, så du starter med modul 0. Og der kan du læse lidt om, hvad det handler om. Det er vigtigt, at du har Word installeret på din computer, for du får brug for formeleditoren der. Og skriftlig aflevering. Klikker her på knappen, så kan du læse, så står der her, hvad det går ud på. Og der er en lille hjælpevideo, som du kan se, der viser, hvordan du bruger formeleditoren i Word. Og når du har besvaret opgaven, så kan du klikke her på besvar opgave og uploade din besvarelse i Moodle, eller i mit KVUC her. Så ville det jo være rart, hvis jeg her allerede kunne gå til næste sektion, men det kan man kun, når man står på forsiden, så jeg er nødt til lige at gå tilbage til forsiden og gå ind i modul 1. Og det er det første matematikfaglige modul, og her skal du i gang med at bruge Edcom. Og Edcom, det var den, du kom ind i her. Så ideen er, at du i alle moduler fra modul 1 og fremad, starter med at gå i Edcom og lære det faglige stof. Supplerer meget gerne med lærebogen. Se, hvad der står i lærebogen om det. Bladre lidt i det. Slå lidt ned. Og lav de quizzer, du skal i Edcom, inden du kaster dig over selve opgaverne. Her kan du se, du kan læse lidt om, hvad modulet handler om, hvad for nogle afleveringer der er, og så er der knapper her, der indikerer, hvad for nogle afleveringer du skal lave. Der er en knap her, som sådan set ikke er en knap, der sker ikke noget, når du klikker på den. Det er der, hvor du skal lave quizzerne inde i Edcom, det er altså herinde. Så opgave 1 i alle modulerne fra og med modul 1, den består altså i at lave og bestå nogle quizzer inde i Edcom. Og i det her modul er der kun én ekstra opgave, det er nemlig et skriftligt afleveringssæt her, et B. Og hvis jeg lige klikker ind her, så står der her en lille smule om opgaven, og selve opgavefilen ligger herinde, både som PDF og Word-dokument. Så her ser du dine opgaver, og når du har besvaret dem, ja, så lavet en besvarelse, så klikker du her på besvar opgave og uploader din besvarelse. Vi går lige tilbage. Det her modul var jo det første, hvor du skulle bruge Edcom, og derfor så ligger der faktisk, hvis man ruller lidt længere ned, så ligger der nogle videoer her, der kan hjælpe dig med at komme i gang med at bruge Edcom. Og endelig er der nogle frivillige opgaver. Det er jo sådan, at man lærer jo matematik ved at træne rigtig meget, og du får muligvis ikke helt træning nok ved bare at lave afleveringerne og quizzerne, og så derfor er der nogle ekstra opgaver her, hvor du kan træne lidt ekstra, og der er en besvarelse. Hvis man klikker her på ekstra opgaver, så kan du se, så er der nogle opgaver her, og der er også et forslag til besvarelse her. Så det er en rigtig god idé at bruge det. Ja,
Jeg kigger lige ind i en af de andre sektioner også, modul 4. Fordi at det er sådan, at afleveringerne består altid af nogle quizzer, du skal lave, og en skriftlig aflevering, men der kan indimellem også være andre typer af afleveringer, og i det her modul er der altså en mundtlig aflevering, det vil sige, at du skal lave en lille videofilm, og der er hjælp til at, der er nogle videohjælp lidt senere, til hvordan du gør det. Og der er igen de her ekstra frivillige opgaver, som du kan træne dig i. I den mundtlige aflevering, så vil der være lidt hjælp til, hvordan du afleverer, eller hvordan du laver den her video. Der er nogle vejledningsvideoer hernede, der viser, hvordan man gør. Ja, så hvis vi skal lige samle lidt op, så er det sådan, at du starter med at gennemgå, altså når du har lavet modul 0 og er i gang med modul 1, så starter du inde i Edcom med at gennemgå det faglige stof, og du læser eventuelt i bogen, og så går du ind i det modul, som du er i gang med, og laver opgaverne. Ja. Godt. Hvad er der i øvrigt her på siden? Ja, heroppe er der en genvej til studieaktivitet og skema, og det er herinde, at du kan se dine afleveringsdatoer. Det er sådan, at afleveringsdatoerne er individuelle, så du skal lige selv have styr på, hvornår du skal aflevere de forskellige moduler. Hvis vi går helt ned i bunden, ruller helt ned til det sorte område her, det vi kalder en fatfutter, så er der en masse praktiske oplysninger her. Du kan for eksempel se, hvor kan du få hjælp, IT-hjælp. Det er sådan, at du kan komme ind på skolen og få hjælp til IT, hvis du har behov for det. Der er også steder på skolen, eller der er noget lektieværksted, eller matematikværksted kalder vi det, hvor du kan møde en matematiklærer og få hjælp til dine opgaver eller øvrige faglige spørgsmål. Så der kan du se sted og tid her. Der er også noget her om information om eksamen. Det er rigtig relevant, når vi kommer lidt længere ind i kurset. Så er der noget vejledning her. HF Flex. Går lige ind og kigger. Kom godt i gang. Det er rigtig vigtigt, at du kommer i gang. Nemlig så, hvis du går i stå med, ikke kan finde rundt i mit KVUC, eller finde dine datoer, eller se lige mere nøjagtigt, hvordan afleverer du egentlig inde i mit KVUC, og hvordan ser du feedback, jamen så gå ind her. Hvis du klikker ind her, så er der noget vejledning til lige præcis det. Du får også en del mails fra Flexkontoret, og du kan finde de fleste af mailsene herinde også. Der bliver de lagt efterhånden, som de bliver sendt ud. Der er for eksempel på det her tidspunkt en velkomstmail i hvert fald. Så der er rigtig meget vigtig information i de mails, du får fra Flexkontoret, så det er vigtigt at have styr på sine mails. Ja, så tror jeg, at vi har fået præsenteret det vigtigste. Og så vil jeg ønske dig held og lykke med dit matematikstudie.